Jeg blev ikke til at måske skylde noget ind for. Jeg er meget rørt, og jeg er meget taknemmelig for denne her dag, og tak til afdelingsledelsen for dette her fantastiske arrangement. Jeg havde drømt om noget så fantastisk. Tak for til alle jer, der er kommet i dag og gjort det her til en overvældende dag for mig. For en god måneds tid siden, så sad jeg foran min elskede computer. Og så sagde computeren, skift password. Du har 3 dage, eller også for det 4 dage til det. Det er sådan noget, der sker hver tredje måned. Og jeg har i de sidste par år anvendt alle fugle med 5 bogstaver, efterfulgt af 1, 2, 3. Og pludselig sad jeg der, nu kunne jeg altså ikke finde på flere fugle med 5 bogstaver og 1, 2, 3. Jeg havde været igennem svane, svale, hejer, lærke, skade, stork, spove, kjove. Nu kunne jeg ikke mere. Jeg tænkte på, hvad skal jeg nu finde på? Og pludselig, så gik det op for mig, at det var den sidste gang, at jeg skulle skrive password. Og som jeg sad der og ventede på, at inspirationen til næste fugl skulle komme, så fandt jeg pludselig ud af, at nu var det ved at være tid, hvor jeg skulle stoppe, og jeg blev helt ærligt fyldt af en fantastisk taknemmelighed over det, jeg har fået lov til at opleve her i Herning. Den mulighed, jeg fik lov til at se onkologien feste rod og udvikle sig, og en taknemmelighed over alle de fantastiske medarbejdere, som har været og som er jer nu, som repræsenterer jer i dag. At tænke på det kan kun gøre en meget glad og få lov til at se noget vokse fra noget ganske, ganske lille til noget større og større, som I har fortalt, at onkologien har været her i Herning. Det var aldrig nogensinde lykkedes uden jer som engagerede medarbejdere. Mange har i de sidste dage spurgt mig, hvordan har du det egentlig? Hvordan føler du egentlig? Og Nina har været inde på, at jeg kan godt lide musik. Og hvis jeg sådan skal give en fornemmelse af det, så er det at stå foran et symfoniorkester, ikke som dirigent, men bare som at lytte. Og så er der på den ene side de fine violiner, der sådan med lidt vemodig tone spiller, hvad der har været. Måske lidt på samme måde som Pås Andersens Nattergalen, som kommer og synger for kejseren og går igennem hans liv, således at han kan tænke tilbage på, hvad der har været. Og så på den anden side, så er der trompeter, der er chansarer, der er trommer, der giver en fornemmelse af fanfare, et eller andet. Ikke bare hvad der har været tilbage, men også hvad der skal ske. Og et vellykket musikstykke skal helst kunne begge dele. Og der skal helst være en eller anden form for gennemgående harmoni i det. Og jeg håber, at det, jeg har oplevet her, og det, jeg skal opleve i fremtiden, at det vil være som en symfoni, hvor der både er noget at se tilbage til med stor, stor glæde og også lidt vemod, men også det, der venter. I de sidste par år, der har jeg stiftet bekendtskab med en verden, der er så fuldstændig forskellig fra vores. På et tidspunkt viste jeg lidt billeder fra Indien for at give jer en fornemmelse af, hvad det er, som rører sig i mig nu. En verden, der ikke er så privilegeret som vores her i Danmark. En verden med enorm sult, fattigdom, lidelse,
sygdomme, som vi ikke kender til, og som man kun kan behandle, hvis man har penge til det. Og det er der i tusindvis af mennesker, der ikke har, og hvor drikkevand er en mangelvare. Denne verden er sådan set på en måde begyndt at trække i mig, sammen med Vibeke. Og jeg vil gerne prøve at gøre en indsats, hvor lille og ubetydelig den anden er, set i et meget stort perspektiv. Måske kun en dråbe i havet, men som en klog mand engang har sagt, havet består af dråber. En vandpumpe i en lille slumlandsby kan vende tilværelsen for beboerne, nedsætte sygdom og børnedødelighed. En af sekretærerne, der hørte om mit besøg i Indien, spurgte, om der ikke var noget, vi kunne gøre. Var der ikke noget, vi kunne gøre? Og det tænkte jeg lidt over. Og så vil jeg være meget utraditionel og sige, at jeg har 20 lodsedler af 20 kroner, som jeg kan købe her efterfølgende, og som vil gå til vandpumpe nummer 1 i en landsby i Zambia. Jeg vil gerne bare ganske kort vende tilbage til onkologien. Og så vil jeg gerne rette en særlig tak til dig, Hanne, som kom på et tidspunkt, hvor jeg havde det svært, og hvor jeg synes, at de krav, der lå til ledelse, var overstilt, hvad jeg overhovedet kunne klare. Du kom på et tidspunkt, og så satte du dig inde på kontoret, og så sagde du, hvad kan jeg hjælpe dig med? Og det, du hjalp mig med, og som jeg er dig uendelig taknemmelig for, det er, at du sammen med Margrethe fortsætter den her afdeling i afdelingsledelsen. Jeg vil håbe, at det fremover vil være til stor glæde og velsignelse på det her sted her, at onkologien får lov til at fortsætte og yderligere vokse. Jeg håber inderligt, at der kommer flere læger, speciallæger til afdelingen. For som min gamle chef, som satte mig i gang her i Herning, A.P. Andersen, han sagde, det er nogle rigtig flinke folk derude. Tak.